Hej folkens, velkommen til smagningen af Pomona Islands One Man Conquer, en Imperial Sour på hele 10%. Så vi er virkelig højt oppe i procenterne. Det er med ananas, mango og passionsfrugt, så det bliver rigtig, rigtig lækkert. Jeg tænker lidt, at den nok højst tænkeligt kunne minde lidt om den, vi har fået fra Vault City, med den forskel, at der må være noget kant i den her, eftersom at den har hele 3% ABV mere end Vault City's. Så lad os få den knappet op. Ser dejligt juicy ud. Godt. Okay. Der er ikke sådan måske den vilde. Jo. God passionsfrugt i den pejfær aroma. Vi har at gøre med en sådan mørk, gylden øl med et meget, meget lille fin skum. Som også bliver hængende. Godt. Lad os få dykket ned i den. Puh ja, undskyld. Vi prøver lige igen. Masser af passionsfrugt, masser af ananas. Kan jeg også godt fornemme den her mango-karakter. Det er sådan med den her stilart her, det er jo, at det er ikke en, det er ikke en vild øl, det er det, der hedder en kettle sour. Det vil sige en øl, som er blevet forsyrnet med lactobacillus, og så er blevet gæret med en gærstreng af en art. Jeg kan ikke se, hvad den er gæret med, men jeg kunne forestille mig, at det er en kvajkgær af en art. Eftersom, at den er gæret så højt som 10%. Og så har den jo fået lov til at ligge på de her frugter, og det er i form af puré. Det her med hele frugter og stykker af frugt og så videre, det er noget værre sjask. Fordi at det faktisk flyder op, og det er det, man ikke har. Så bryder det overfladen på øllet, og det kan gøre, at der kan slippe lettere slippe bakterier og så videre ned i. Godt. Lad os da prøve at lugte til den sidste gang og få smagt på det. Wow, han er godt nok sur. Men det spiller. Det gør det. Hold det op. Altså, ingen tvivl om, det er en meget, meget, meget sur øl, det her. Men i og for sig, så føles den alligevel rigtig, rigtig godt balanceret, fordi du har elementet, du har et lille bitte anslag, jeg kan være en lille smule sødlig, hvor du slår over i syren. Der er fornemmelser af grundøllen, men den ligger meget skjult til sidst i tårn. Jeg tænker lidt, det er en standard Berliner Weisse eller Gose. Det er ikke Gose Berliner Weisse opskrift, der er blevet brugt, så der er det her sådan så hvide og pilsner malt fornemmelse. Wow, den bliver bare hængende. Altså den bliver bare ved og ved og ved med at sidde i munden. Den her sådan passionsfrugt, ananas, der er sådan noget grebfrugtskal over det også. Det spiller. Det er fandme lækkert, det her. Ja. Den er rigtig, rigtig god. Hold da fest. Når du drikker den øl her, og du er på de sociale medier, enten Instagram eller Facebook, så sørg dig gerne for at tagge mig og tagge din øl. Så deler vi gerne dit opslag. Og ja, der er ikke så meget andet at sige end skål!